Medieoasen er blevet et mødested for mange ishøjborgere med lyst til at arbejde med computere og videokameraer i fritiden. Vi har set på, hvad Medieoasen egentlig er. Vi kiggede indenfor, netop som der var gang i spillecaféen. Hvad er det, de spiller? Lige i øjeblikket der spiller de Counter-Strike. Et skydespil. Et lidt voldeligt skydespil. Hvor man render rundt efter hinanden og skal skyde hinanden. Lidt voldeligt skydespil, siger du. Findes der kun voldelige spil? Er det, synes du det? Eller er det bare det, folk de gerne vil spille? Nej, det er det, de meget gerne vil spille. Det er jo selvfølgelig mest drengene. Det er faktisk kun drenge, der spiller heroppe i Medieoasen. Det er meget sjældent, vi ser piger, faktisk. Spiller de det samme? Ja, alle sammen? Ja, for det meste. De spiller faktisk Counter-Strike, det er det, der er inden lige i øjeblikket. De spiller også enkelte andre spil, men ikke nogen, der er lige så meget. Hvor mange forskellige spil har I her? Og vi har 20 stykker, tror jeg. Okay. Skal man have forstand på PC'er, for at man kommer herop og spille? Det er ikke nødvendigt. Det er derfor, vi er heroppe. Det er for at hjælpe dem, som ikke har forstand på det, så de så kan få lidt forstand på det. Hvem er det, der må komme herop? Hvem må bruge Medieoasen? Medieoasen, det er folk, der har tilknytning til Ishøj, der kan komme herop og bruge spillecomputerne og de seriøse arbejds-PC'er. Er der mange, der bruger det? Ja, der er temmelig mange. Der er 20 stykker hver dag, siger jeg, i de dage, vi er åben. Hvad dag har I åben? Har I åben hver dag? Vi er åben mandag til torsdag, og så er vi også åben om søndagen. Hvad koster det for at sidde her og spille? Det koster 10 kroner per time. Om man så vil på internettet, eller man vil spille spil, der koster det 10 kroner. Der bliver lagt mange penge for sådan nogle unge knægte. Ja, der bliver lagt en hel del. Men nu er det jo ikke så dyrt, så... Kommer der kun drenge, eller kommer der også piger her? Der kommer også piger, men det er hovedsageligt drenge. Hvad laver de? Hvad spiller de så? Er der nogle specielle spil for dem? For pigerne? Ja. Ja, der har vi Barbie modedesigner, og så har vi Hugo, og så har vi en hel masse også børnespil. Hvis også der kommer mindre børn herop. Er det sådan en slags mødested, det her? Er der mange, der kommer bare for at have det sociale herop? Ja, det er meget et mødested for unge efter skole, og bare for at lave noget sammen, i stedet for at gå til sport. Ja, jeg skulle lige sige, i stedet for at gå til sport, så er det mere inde at sidde og spille computer. Ja. Og de er godt, når de nu er til nogle voldelige spil her, så kan de godt, de kan godt finde ud af, hvad der er rigtigt og forkert ude. De kan godt kende forskel på fantasi og virkelighed her. Det kan de godt. Ja. Hvad aldersgruppe kommer her? Det er mellem 10 og 15 år, sådan udtageligt. Så er der videoværkstedet. Erik Astrup, hvad kan I lave her i videoværkstedet? Jamen her kan man først og fremmest redigere sine videofilm, og som det sidste, der er sket her, er, at man faktisk også kan komme her og låne et udmærket videokamera, og så man også kan optage. Men man må nok sige, at den primære funktion har indtil nu været, at man kom med sine optagelser, og så kunne man via vores udstyr her lave sin egen færdige videofilm. Og det kunne selvfølgelig betyde mange ting. Det er meget forskelligartede mennesker og grupper, der kommer her. Der er meget stor aldersspredning. Det går vel, kan man sige, fra de ældste elever i folkeskolen over midaldrende, modne mennesker, og så op til folk, der har god tid, fordi de er pensionister. Men alle sammen laver de video, selvom det er lidt forskellige videoer, de selvfølgelig de laver. Hvad er det for nogle bånd? Er det nogle specielle bånd, de skal optage deres videofilm på, for at de kan komme herned og redigere det hernede? Nej, egentlig ikke, fordi vi kan faktisk klare alle de amatør-videosystemer, der findes. Altså både VHS og Super 8, Hi 8 osv. Også de nye DV'er kan vi faktisk godt klare. Så længe vi snakker om bånd til hjemmebrug, altså ikke professionelle båndtyper, så kan vi faktisk godt klare det hele og få det puttet ind i maskineriet her. Hvor tit har I åbent? Vi har åbent hver mandag i den forstand, at jeg er til stede mandag aften i 3 timer. Og der hjælper jeg så folk med at sætte sig ind i, hvordan maskineriet fungerer. Og når de så på et tidspunkt kan finde ud af at gøre det selv, så får man et lille adgangskort hertil. Og så kan man faktisk komme i al den tid og sidde her selv og redigere. Altså i al den tid, hvor sportshallen er åben. Og det er jo de fleste af ugens dage faktisk. Det er også sådan, at man kan booke
tid, så man er sikker på ikke at gå forgæves, og så kan man altså sidde en hel aften eller en hel eftermiddag og gøre sin film færdig. Er der mange, der kommer herop og redigerer deres film? Ja, det er der faktisk. Vi har sådan nogle sæsonsvingninger, og vi har et meget frit system. Man skal sådan set bare komme om mandagen. Man skal altså ikke melde sig til i forvejen. Man skal bare komme forbi. Og det betyder selvfølgelig, at nogle mandage, så kan det være ganske trangt, fordi vi er mange. Og andre mandage, så er der ikke så mange. Og så er der selvfølgelig god tid til at hjælpe den enkelte. Det er altså prisen for, at vi har sådan et åbent og meget uformelt system, hvor der ikke skal bestilles tid på forhånd til bare at komme om mandagen. Men man kan sige, altså i myldretiderne, der er vi nogle gange så mange, så vi dårligt kan være her. Hvor mange kan lave noget af gang? Altså, kan der kun være to, der laver noget på samme tid, eller kan der være tre? Eller? Altså, som det er i øjeblikket, der kan man sige, der har vi to redigeringsarbejdspladser. Der kan så godt sidde flere arbejde på hver plads, så at sige. Men det er egentlig ikke noget problem, for det kan lyde meget lidt selvfølgelig, men det er ikke noget problem, fordi det er jo om mandagen, der er det jo kun oplæring, og det vil sige, der kan man skiftes lidt til at sidde her, og vi kan lave nogle små demonstrationsfilm. I det øjeblik, man skal sidde og lave sin færdige film for alvor, så vil man typisk gøre det en helt anden dag, hvor man så sidder her alene i og for sig, og har masser af tid, og alle ressourcerne har til rådighed. Så på de trange mandage, der må vi altså skiftes lidt til at lære det, eller vi laver nogle små hold måske, fordi hvis der er tre, der har lige lidt kendskab til, hvordan man gør, jamen så laver vi en lille klasse, og så laver vi et lille forløb sammen over et par mandage eller fire, eller hvor lang tid det nu tager. Hvilken aldersgruppe benytter det mest? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, fordi man kan sige, at der har nok tidligere været en tendens til, at det var fra moden alder og op efter, der var den dominerende gruppe, men det har altså ændret sig inden for de seneste år, hvor der er kommet ganske mange meget unge brugere. Og meget unge brugere, det er altså typisk folk fra folkeskolens ældste klasse, det vil sige, og i øvrigt også fra ungdomsuddannelserne. Og det vil altså sige 16, 17, 18, 19 år, det er der faktisk ganske mange af nu. Så det er nogen, der er lidt oppe i årene, og så er det nogen, der er meget unge, der laver videoer. Og det er jo meget sjovt, at med så forskellige forudsætninger, så har man altså en fælles interesse. Det betyder jo også, at man mødes her mandag aften, og man snakker også om de videoproblemer, man nu har, om de projekter, man laver. Så der er altså også en form for social dimension i det, at man får udvekslet nogle erfaringer om, hvordan man skal gøre, når man skal lave de bedste videofilm, så at sige. Hvad er det for en slags film, folk de kommer med? Ja, det er faktisk ret så forskellige film, men de ligger i nogle hovedkategorier, kan man sige. De unge brugere, dem fra folkeskolens ældste klasser, de har nogle gange en ramme, der hedder, at de af skolen er sat til at lave en bestemt projektopgave typisk, og den må man jo gerne lave i video. Og så starter deres kreativitet, fordi som regel så må de selv finde ud af, hvad filmen skal handle om, og det ender meget tit med at blive små novellefilm, hvor de selv har fundet på det hele, så at sige. Og de lærer sig meget hurtigt i øvrigt at klippe efter alle kunstens regler og få tit nogle meget sjove film ud af det. De mere modne brugere, ja, der er det selvfølgelig, der er en del, der laver feriefilm, også fra meget eksotiske steder i verden. Vi har set mange spændende steder i verden gengivet på video her. Og selvfølgelig også nogle festvideoer, altså typisk sølvbryllup eller den runde fødselsdag, som er blevet for lang og med for mange dårlige optagelser, de typiske skud af jorden eller fødder, der går. Og det skal selvfølgelig pyntes, og fejlskuddene skal klippes væk, og der skal lægges musik på, og så gør man det. Og så er der også nogle af de modne brugere, der laver, skal vi kalde det, dokumentationer eller hobbyfilm, som har en eller anden interesse for et eller andet, som de gerne vil fastholde i en lille film, en slags dokumentarfilm. Og den klipper de så her, og tit er det meget spændende og nogle meget udmærkede idéer, at de her dokumentarbrugere har fået. Og så er der selvfølgelig også interessegrupper, foreninger, klubber, som står med behov for at lave måske en lille reklame for sig selv, eller en lille instruktionsvideo om et eller andet ved den klub eller forening, man nu repræsenterer. Og det har I også i en del tilfælde faktisk været små film, der så er blevet klippet til her, efter man har optaget dem andet sted selvfølgelig. For eksempel har jeg set, hvis jeg sådan skal tænke lidt tilbage sidste år, nogle fantastisk flotte undervandsbilleder, som nogle dykkere fra en dykkerforening har optaget et eller andet fjernt sted på jorden med nogle meget farvestrålende og flotte fisk. Og de klippede altså noget af dem sammen her på stedet. Det var meget, meget flot arbejde. Hvis der nu er nogen, der efter har set det her og har lyst til at komme ned med deres film og redigere, så kan de bare komme om mandagen, og så får de lov til at, eller så sætter du dem ind i, hvordan de bruger det.
Ja, lige præcis. Man skal ikke ringe til mig eller melde sig til noget sted. Man skal komme simpelthen mandag aften, og det er fast mellem 18.30 og 21.30. Dog ikke i skolernes ferie, der er lukket om mandagen, men alle andre mandage. Og det er også sådan, at det faktisk ikke koster noget at benytte stedet her. Så man skal altså bare møde op og være interesseret, og måske med nogle råoptagelser, altså nogle bånd, man har optaget, og så bliver man sat ind i, hvordan man gør, og så finder man tid til at redigere sin film færdig. Det nye, vi så faktisk starter nu, det er, at vi også har et udmærket videokamera, som man altså kan booke til forskellige projekter. Men det er klart, at vi kan ikke udstyre alle 10, der måtte komme en mand med hver sit kamera, for vi har kun ét. Så stadigvæk vil der være behov for, at folk kommer med nogle optagelser, som de har lavet med typisk deres eget kamera. Og sidst, men ikke mindst, arbejds-PC'erne. Hvad kan man bruge arbejds-PC'erne til? Man kan bruge arbejds-PC'erne til faktisk til alt muligt. I øjeblikket så bliver der jo lavet hjemmesider her. Og her der bliver arbejdet med PC-kørekortet. Det er jo sådan, at PC-kørekortet, der har vi de der 7 moduler. Og vi kan håndtere alle 7 moduler heroppe, så man kan øve sig. Herover der bliver arbejdet med grafik. Og ellers så har vi jo internettet. Det er en af de ting, der koster penge. Det koster 10 kroner i timen. Vi har 2 scannere heroppe. Vi har den her. Den kan scanne enkeltbilleder, altså almindelige papirbilleder. Så kan den scanne negativer og selv vende dem om. Og så kan den scanne diapositiver. Altså hvis man har nogle gamle fra den gang, man brugte diapositiver. Ikke? Altså lysbilleder. Ja. Det kan også tage. Herover der har vi en flatbed scanner, som kan tage A4. Og de ting man laver der, dem kan man jo så bruge på sin hjemmeside, eller man kan samle dem sammen på en CD. Hvor tit holder I åben for arbejds-PC'erne? Vi har åben tirsdag og torsdag aften fra klokken 6:30 til klokken 9:30. Skal man melde sig til, eller kan man bare komme man op? Man kommer bare. Er nogle bestemte aldersgrupper, der kommer herop til arbejds-PC'erne? Det er mest voksne, fordi børn må jo gerne komme om eftermiddagen. Man må gerne lave seriøst arbejde, når der er spil herop. Man må bare ikke spille, når der er seriøst arbejde. Det er forskellen. Så børnene, de laver faktisk nogle gange seriøst arbejde her om eftermiddagen. Men der er også nogen, der kommer om aftenen, ja. Så er nogen, der kommer og laver lektier. Behøver man at have forstand på PC, eller kan man komme helt grøn herop? Man kan godt komme helt grøn. Altså man skal være opmærksom på, at der er ikke decideret undervisning heroppe. Men der er hjælp til selvhjælp. Det vil sige, at man går i gang, og så hvis man kører fast, så kalder man på mig. Så det ville måske være bedst, hvis man havde en lille smule erfaring med PC, at man i hvert fald ved, hvor man tænder og slukker den? Ja, altså det er jo også sådan, at folk hjælper hinanden op. Hvis der sidder 2 ved siden af hinanden, og den ene har et problem som den anden, så hjælper den anden. Sådan er det. Og vi har jo også eksperter i forskellige ting på. Det er det. En ting, jeg også lige vil sige, det er, at vi har haft nogle temaaftener heroppe. Hvor vi har, det har været på almindelige dage, det var på tirsdag, tror jeg det var. Vi havde her i foråret, der havde vi en temaaften om publisher. Et program til at lave bøger, blade, foreningsblade bliver meget lavet. Man bruger det til at lave festsange. Og så havde vi en aften, hvor temaet det var internet, hvor folk så kunne gå ind og få en e-mailadresse og lære at browse lidt på internettet. Så havde vi en aften omkring slægtsforskning, og vi har haft en aften omkring animationer, altså billeder, der bevæger sig. Det er sådan lige de ting, jeg lige kan huske her. Og det er ting, som nok vil blive gentaget her i efteråret. Og hvis det nu er, hvor kan man så høre om det henne? Det bliver annonceret i Ishøj TV og på Tekst TV. Og vi annoncerer også i Folo.
Ja, og så har vi også sat opslag op i centret om det.